Jamen, råd omkring cykel til særlig sammenstarten, det er noget af det vigtigste, som jeg ser det, det er valg af dæk. Lad være at køre på dæk, der er alt for tynde. Kør på minimum 23 mm, og lad være at pumpe dem op til 10 bar. Der er faktisk ikke mere rullemodstand i at for eksempel køre med 8 bar, for du absorberer nogle af alle de her stød i stedet for. Og da man skal ud og køre på grusveje, er det rart, at man måske kun kører med en 7-8 bar i, fordi så får du absorberet nogle af alle de her stød, som kommer nedefra på grund af hullerne i vejen. Når man er inde på grusvejene, er det også vigtigt ikke lige at panikke, når underlaget ændrer sig, og man begynder at bremse, fordi så skrider cyklen under sig. For i stedet for vægten langt tilbage på sadlen, og lad være at røre bremserne, og kør stille og roligt igennem. Har selvfølgelig respekt i svingene for, det er et løst underlag, men man ved at køre på lidt større dæk, der ikke er pumpet alt for hårdt op, så har man meget bedre vejgreb inde på løst underlag. Gearmæssigt, der kan man sige, altså det er almindeligt i dag med en 12-23 krans, der er man godt dækket ind hele vejen igennem. Der er eventuelt nogle få steder, man lige skal ned på lille klinge, særligt ude. En af bakkerne efter 35 km få skiftet ned i god tid, inden man ser en bakke. Lad være at skifte fra den store klinge til den lille klinge, midt på en bakke i hvert fald, fordi så risikerer man at tabe kæden. Og der er nogle meget få steder derude, hvor man godt kan have fordel af at køre det lille gear frem for på den store klinge. Så skift ned i god tid, hvis du bliver i tvivl, og kør op i dit eget tempo. Angående valg af høje lavprofilhjul, synes jeg ikke, at de grusveje derude er af så dårlig beskaffenhed, at jeg vil foreslå at køre på de helt traditionelle hjul med eger. De hjul, der bliver lavet med høj profil i dag, holder faktisk til rigtig meget. Sågar kan man se, i dag kører man Paris-Roubaix på profilfælge, så jeg vil ikke have noget problem med at køre på profilfælge i det her løb. Bare sørg for, at du har minimum 23 mm dæk på, og der er pumpet 7-8 bar i, og ikke mere end det. Og så er det altid en god idé, når der er grusveje, få lidt ekstra olie på kæden. Man behøver ikke sprøjte det hele ind, så det står ud over alle sider, men giv den lige et ekstra lag og tør efter med en klud bagefter, så der i hvert fald er frisk olie på kæden også.